To kvinder blev pågrebet for drabet på Kim Jong-uns halvbror i lufthavn i Kuala Lumpur sidste år. Det var blevet trænet i håndtering af nervegiften VX, mener anklager i Malaysia. Morras-fan, Ritzau Scanpics to kvinder, som er mistænkt for at have dræbt Kim Jong-uns halvbror i Kuala Lumpur, modtog ifølge anklageren i sagen træning af nordkoreanske rådgivere før drabet med nervegiften VX. Indoneseren Siti Aisyah og vietnameseren Nguyen Thi Huong er tiltalt for drabet i februar 2017 på Kim Jong-nam, som er halvbror til Nordkoreas leder, Kim Jong-un. Kims ansigt var smurt godt og grundigt med den ekstremt farlige nervegift. Skal trænes til dette. Der er ingen plads til fejl, siger den malaysiske anklager, Wan Chaoudin Vanadi. Han sammenligner det dramatiske giftdrab i den meget travle lufthavn i Kuala Lumpur med noget, man ser i en James Bond-film. De to kvinder risikerer dødsstraf, hvis de findes skyldige. Der er ikke andre mistænkte i sagen. Kvinderne, der begge er mellem 20 og 30 år, har bedyret deres uskyld. De har forklaret, at de troede, at de medvirkede i et drilleri til et reality-show. De har sagt, at de ikke vidste, at det var dødsens farlig gift, som de påførte Kim Jong-nam. Ifølge Wan Chaoudin Vanadin har kvinderne vidst, hvordan giften lettest trængte ind i offerets krop for at gøre maksimal skade. Samtidig var de tilsyneladende vidende om, at de skulle vaske VX inden 15 minutter for at undgå selv at blive syge. På videoovervågning ses kvinderne gå direkte til et toilet i lufthavnen efter overfaldet på Kim Jong-nam. Hvis det skulle være en narestreg, hvorfor smører man det så både i ansigtet, på øjenlågene og i øjnene, spørger Wan Chaoudin retorisk. Han siger, at de også var aggressiv i deres fremfærd. 34 personer har vidnet i sagen. Dommer Asmi Arifin ventes 16. august at fælde dom. Kvindernes forsvarer har sagt, at kvinderne blot var brikker i et større nordkoreansk spil. Styret i Nordkorea har nægtet skyld i drabet. Halvbroren havde kritiseret det nordkoreanske styre, og han var faldet i unåde i Pyongyang, har sydkoreanske eksperter sagt. / Ritzau / Reuters